Hvornår skal vi tilbage? Ej, hold nu op. Vi er jo på tur. Mor? Du har sendt et billede af din pik til Gustav. Jeg har sendt det til halvdelen af skolen. Det er mig, der er Hanne med huset. Adam, hej. Ja, det vil jeg da håbe. Jeg hedder Eva, og jeg er læge. Jeg skal hjælpe dig med din insulin. Kan det ikke være lige meget, når jeg lige bare sender os væk? Jeg sender ikke nogen steder hen. Den beslutning er taget af nogle helt andre mennesker. Og dem stoler du på? Hvad har du egentlig sagt derhjemme? At jeg er på kursus. Simon skal ikke være her. Han er ikke velkommen. Jeg vil gerne fortælle dig det, hvis du vil vide det. Ja, hvad er du skal overveje, hvorfor du gerne vil vide det? Jeg vil bare ringe til far. Vi gør senere. Der er en lift. Det går ikke, det der. På grund af deres jurisdiktion, vi kan ikke gøre noget. Mor? Sig mig, I to overhovedet egentlig sammen? Altså, os? Jamen, jeg synes bare, det virker sådan lidt lusket. Kæmpe løjter! Hvad er det så? Hvad må der for helvede? Kunne stole på hinanden! Hold da kæft.